Godmorgen til en fantastisk dejlig mandag morgen. Nu er vi heldige, at vi får lov at få sådan en sensommer her i september måned. Nu er det jo mandag, og jeg hørte allerede, da jeg kørte børnene i skole, at der var fuld blokering på Helsingør motorvejen, og Isterødvejen var blokeret, og at der bare var travlhed derude. Og rigtig mange skal møde på job og skal sidde på pinden, eller skal til møde, eller har nogle forpligtelser på et bestemt tidspunkt. Problemet er bare, hvis det gentager sig igen og igen og igen. Så selvfølgelig kan der være travle morgener, men de skal helst ikke alle sammen være travle. Så nogle gange kan man starte sin dag med at sætte tempoet lidt ned, selvom at man har mange ting, man skal nå i løbet af en dag. Og det kan være helt simpelt mindfulness-øvelser, som bare at aktivere sanserne. Så nu sidder jeg for eksempel ude i min have, og så starter jeg med at trække vejret og finde roen. Og så lytter jeg, så jeg kan høre forskellige fugle. Jeg kan høre solen, der arbejder i taget og får det til at knirke. Jeg kan høre mit fine vindspil. Jeg kan høre naboens høns. Jeg kan også høre den travle motorvej i baggrunden. Når jeg er færdig med at lytte, så mærker jeg, hvordan har jeg det i dag. Der er nogle steder, det gør lidt ondt. Er jeg i grunden tørstig? Er jeg sulten? Det kan jeg mærke i min krop. Og så mærker jeg den lune vind mod min hud. Jeg mærker, at solen allerede varmer på mine sorte bukser. Jeg mærker den kolde flise jord varme. Kolde varme. Kulden for fliserne hedder det. På mine tær. Efter en kold nat. Jeg mærker, at mit hår, der danser hen ad min kind. Og jeg kan smage lidt tid til en kop kaffe lige om lidt. Og lidt morgenmad. Og også noget vand. Og jeg kan se op i den smukke sol og rundt i min dejlige have. Og nyder, at jeg bare lige nu bruger nogle minutter på at tjekke ind hos mig selv. Og lade tiden stå lidt stille, inden jeg også har en masse møder og en masse ting, jeg skal i løbet af dagen. Så kan jeg dufte, at jeg slog græs i går. Og jeg kan dufte sommervind. Så vil jeg lige at tjekke ind på dine sanser. Og lige bruge, den her video er lige nu 3,5 minut lang. Det kan vi alle sammen nå, om vi sidder i et tog, eller om vi sidder lige før vi skal afsted i bilen, eller lige når vi er landet på vores arbejdsplads. Så lader vi tiden stå lidt stille, og lige tjekker ind i os selv, og mærker efter, hvad er det egentlig, der er vigtigt i dag. Så vi selv føler, at vi har styringen, og at dagen ikke løber afsted med os, med alt det vi skal. Fordi så kan vi godt nok få travlt hele tiden. Vi er nødt til selv at definere, hvad der er vigtigt for os, og hvad der giver os den bedste balance. Ha' en rigtig god mandag.